stomach out, I have a tiny some interesting med en graf, der har forskriften X-hjernen. Det, du gør på den her graf, det er, at jeg indtegne et punkt, som jeg kalder X-num. Punktet X-num her, kunne jeg rigtig godt tænke mig at finde ud af, hvilken hældning den har. Så jeg tegner en tangent, og tangenten, den har den funktion, den egenskab, den er, den har lige akkurat den hældning, som parat den har i det her punkt. Og det her punkt, som altså har y-koordinatet f, x0, har altså en tangent, som har den her hældning. Det vi ved fra lineære funktioner, det er, at man kan ikke finde hældningen på en funktion, medmindre man har to punkter. Så det jeg prøver at gøre, det er, at jeg vil tegne en tangent, som er en linje, der går gennem to punkter i min graf her. Og det her punkt, det kalder vi så x0 plus h, tilsvarende kalder vi f af x0 plus h. Og den vil jeg prøve at udregne hældningen på. Og det jeg gør her, det er, at jeg vil bruge tredjedelsreglen. Så første ting her, det er, at jeg skal finde differencen mellem y2 og y1. y2 herovre, det er, vi kalder også delta f. y2, det er f af x0 plus h. y1, det er f af x0. Det skal vi sige, at jeg er venstrehånder. Det ser ikke super smukt ud, det jeg skriver på tavlen. Jeg håber, det er til at læse. Når vi ved, at vi skal regne x'en ud her og skrive min form anderledes, men vi skriver hernede x0 plus h i anden minus x0. Det er også delta f. Jeg vil så benytte mig af nogle kvadratsætninger her. Kvadratsætningen her, jeg vil gange parentesen ud, så jeg siger x0 i anden plus h i anden plus det dobbelte produkt minus x0 i anden. Her kan vi så se, at x0 i anden går ud med x0 i anden, og tilbage står der, at delta f er lig med h i anden plus 2 x0 gange h. Andet trin her vil altså lede mig til at finde hældningen, som vi som sagt før kender fra lineære funktioner, som a, som altså er differencen mellem de to y'er og de to x'er, over de to x'er. Og da vi allerede har vores delta f herovre, så kan jeg skrive den i toppen af min brøk. Jeg kan altså skrive h i anden plus 2 x0 gange h. Hernede der ved vi, at differencen mellem x2 og x0, altså kaldt delta x, den er h, fordi det er det eneste, der ligger til forskel hernede. Vi har altså bevæget os h ved det her stykke. Så jeg skriver h hernede. Så nu vil jeg prøve at forkorte min brøk her ved at skrive, at a er lige plus x0. Så ved vi, at h og tilbage står der, at hældningen på skærmen er h plus 2 x0. Mit tredje trin her, der vil jeg forsøge at lade h gå med 0. For når jeg lader h gå med 0, så bevæger punktet sig her tættere og tættere på mit oprindelige punkt her, hvor jeg godt vil prøve at finde tangenten. Så den måde, jeg skriver det på, det er, at jeg skriver f med r. Det er det tredje trin. Jeg skriver f med r. Så x er lige h gående med 0 for h plus 2 plus 0. Og her kan vi altså se, at når h går mod 0, så ryger h ud. Og det sidste står, at f mærke x er lig med 2x0. Ja, så det er beviset.